Hej min ven. Hey. Har du lyst til at snakke om den Gud, som er stor? Naturligvis, Ahmed. Sig Har frem. du nogensinde tænkt over, hvad meningen med livet er? Har alle ikke det? Jeg har set den lys. Prøv at høre, Ahmed. Jeg respekterer din tro, men jeg tror ikke bare, det der hokus pokus. Hvad med, at vi taler om det over en kop kaffe? Det kan vi godt med. Nice. Hej, har du et øjeblik til at... Hej, min gode ven. Nej, jeg har ikke et øjeblik. Men det her, det er din frelse. Hov, det må du meget undskylde, min gode ven. Hvad laver du gør? Jeg er ude at frelse. Hvad fanden snakker du om? Er du den syg? Hallo? Skal jeg få den larm? Hallo? Men det er dig. Hallo, har han frelst dig? Hvad? Prøv, I to på det her. Okay. Mange tak. Jeg begge to plade mig lige nu, ikke? Og jeg forstår intet af det. Jamen, mit kære barn, lyt til mine ord. Du skal ikke tro på den vantro skabning. Han er gået ud på at besudle din sjæl. Jeg er den eneste rigtige Gud. Lyt nu til mig. Hold din kæft. Allah er den eneste Gud. Jeg gider ikke høre på det her pis. Det passer ikke. Du tror, du har sandheden. Jeg besidder den rigtige sandhed. Jeg er på min side. Og han kan befri dig og gøre dig rask Begge to. Hold jeres kæft. Gå ud af mit hus. Javel. Rundt. Her har du en flyer. Nej. Fuck din flyer. Jeg pumper dig. Tag din kørestol, mand.